yderlandsverden her. Jeg kan godt fortælle jer, at jeg er faktisk blevet studentermedhjælper ved en gartner. Ja, det er sådan set ikke, fordi jeg er student, men jeg er egentlig boligbegavet, fordi jeg har taget reoleksamen. Og jeg har så fået jobbet med at fjerne ukrudt. Og det første ukrudt, jeg vil fjerne, det er det her træ. Det er eddermame ulækkert, det er, prøv at se, det her store byller alle vejen. Simpelthen for at svælge. I skal komme i tobaksgården. Til sommersjov. I skal komme i tobaksgården. I skal komme i tobaksgården til sommersjov. Når vi nok laver om. Vi laver det ikke om. Stop det. Ja, stop. Men jeg kan da ikke bruge det, men ikke til det.